Mit navn det er Troels. Jeg er efterskolelærer herude på efterskolen, hvor discgolfbanen ligger. Og jeg har spillet discgolf små 6-7 år. Spillet Ultimate Frisbee inden. Den er designet i 2019, hvor er 9 huller. Lidt forskellige grader af længde, men primært er den designet til begynderen. Hvad havde du af forventninger til banen? Jamen, forventningerne til banen var meget i starten, at vi skulle sørge for at få eleverne i gang med det. Det har vi gjort på flere måder, blandt andet ved at lave nogle lidt kortere huller. Og så den bagerste tee er egentlig beregnet til spillere, der har spillet før, og så den forreste tee er til elever. Samtidig så har vi lavet banen, så det også er en fodboldgolfbane. Hvis du skulle vælge en enkelt disk at tage med herud til banen, hvilken en ville du så vælge? Der er mange skovhuller, og de er ikke særlig lange, men hvis man er forholdsvis god til at kaste med vinkler, så kommer man langt med en midrange. Det er måske en boss, lidt brugt boss, lige med kontrol og holder lang tid. Man kunne også godt gå med en fairway driver. Godt bud. Hey. Er det i gang? Hey. Velkommen til Vivild. I dag der er koldt, og vi skal spille en bane, en skolebane faktisk. 9 huller herude, lidt en skovbane, der er lidt åbne huller også, 3 6. Så det er koldt. Hold lidt, par 3, 69 meter. Den her vind her, den føles som cirka minus 20, så vi skal bare i gang. Pille nu 3, for det der er noget vind. Ja, yeah. Hvad, 8 meter lang eller sådan noget? Jeg prøver at overspille en putter. Hold da op. Oh, clean. Kom så, float. Ja, det er smukt. Jeg er glad for, at jeg giver mig selv chancen for det her putt. Men jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige til det her. Ej. Kom igen. Nej. Godt bud. Ah. Ja. Godt bud. Det er sgu bare en par. Tak. Godt pot. Yes. Sådan. Ja. Ja. Starter ud par par på sådan en dejlig dag som i dag. Lad os bare komme til hul 2. Hold 2, 38 meter, par 4. Det er en mando til venstre, så vi skal inden for hegnet her. Så hejseren derude, det er ikke muligt. Sus for mig. God gren. God gren. God gren. Godt kast. Og en lille skibet. Ja, noget af. Ja, tak. Der er ikke mere end her til. Åh, der er noget af det, der er pik. Det kan jeg slet ikke mærke, for det er så koldt. Ja. Ja, fint nok. Det var bare et pitch-out. Jeg kan gøre så meget herindefra. Pitch-outet efter med zonen, og så tager vi lige en 5 for lige at tage resten op til par. Ja, 6 meter short. Der er lidt dybt her. Det var egentlig taget en meget fin drive, jeg fik lavet her. God længde. Der er sgu en 3 meter der til, yeah. Tror jeg. Ja. Yeah. Nej, var det træls. Player 2. Player 2. Nope. Nice. Birdie. Tak. Jeg tager en bogey. Sådan det. Det er lidt sådan et bogey eller birdie hold der. Hold 3. Jeg har anskaffet mig boksen. 60 meter. Dog leg left. Ace. Ja. Yeah. Kom med den, altså. Ja, tak. Jeg tror bare, jeg kører zone her, for at være helt ærlig. Keep. Tak. Den er sgu tæt på pin high. Ja. Circle 1 i hvert fald. MD5 igen. Prøver lidt det samme som Jasper har, når skib ind af. Den er godt nok langt ind til venstre, så. Oha. Jeg tror faktisk lige, den var ved at gå i. Du, der ramte noget metal. Der ramte noget metal. Ja. Ej, hvor er det synd. Nå. Nej. Ja, kom igen. God birdie. Tak for det. Yes. Her grib.
Hold 4, simpelthen kun 48 meter, men det er simpelthen fordi fairwayen er så tight, og så går den ind. Dogleg højre, par 3. Jeg tager en Peter 3, fordi vi skal bruge noget Skibberino. Okay, det var så lidt en alternativ vej, men den er jo fremad. Fremad, det er jo... Jeg kommer hen. Her står sådan her. Bag kameraet endnu. Det kunne jeg ikke finde på. Oj, hvis du ikke havde ramt den der, så havde det været svært. En lille outside line der. Ja, det tror jeg fandme også. Vi tager en lille bitte forhånd proxy igennem... 1 meter gap her. Nå. Hold da op. Jamen, det er den er i, og det er det, der tæller jo. Ja. Godt pot. Nope. Ah, det er sgu ikke nemt, det her. Ja. Nå. Yes. Det var så endnu en bogey til mig. Men sådan kan det gå, når man ikke kan ramme sine putts. Det var også virkelig hårde conditions, vi er i lige nu. Altså, jeg ved ikke... Hvad har du at sige? Hvad prøver du at sige? Yep. Jeg prøver at sige, at... Det er virkelig hårdt. Lad os bare komme videre, ikke? Altså, jeg ser så mange online, der er ude at spille i sne og alt muligt, og is. Og de går bare i trøje. Og jeg gider simpelthen ikke tro på det. Jeg tror ikke på det. Det er simpelthen... Hul 5, det her. 86 meter par 4. Og så tænker jeg nok, 86 meter par 4, hvad fanden sker der? Men kig lige foran jer engang. Altså, jeg har taget en 9'er på den her før. Og så skal vi også lige være opmærksom på, at vi står faktisk og tiger fra is. Det er ikke noget, vi har valgt at gøre, men det er simpelthen nødvendigt. Halloween Insanity. Oh. Okay. Ej, det er godt! Fuck du god! Hold da op. Hvad skal jeg? Jeg står og glider rundt. Ej, hvor er det synd. Nope. Hold da op. I det mindste er det fairway. Ja, tak. Ja, det er fint. Så slutter vi af med en bogey. Ej. Altså, den er jo til et putt, ikke? Ja. Du har en birdie-chance her, ja. Ja, det er jo mindst noget. Nu skal du ikke blive sur. Nej, der er ikke noget her. Jeg kan godt love dig for, at du får smæk. Var det dårligt. Godt pot. Ah, tak. Jeg skulle lige ramme den der, ikke også? Ja, men det er dejligt. 63 meter fra 3. Som lidt S-kurve-agtig. Jeg vil sige, Annie i forhånd, lige ud af boksen. Overstabil. En silent killer, men det var den der kast også. Det var god vinkel, men ja. Det var bare lige lidt wide. Ja. Hvor er det? Jeg hader alle kicks i hele verden. Den ligger helt herinde. Der er faktisk ret meget herinde fra. Der ligger kurvos. Der er faktisk ret meget her, hvor jeg er. Er det? Hvad? Ja, det... Godt at høre. Ja. Tæt på. Det var et godt bud, det der. Yes. Oh, ja. Ej. Nice. Videre. Ja. Det er bare at komme igennem det. Lige nu er det super dyb sne, som bare skal igennem, jo, kan man sige. Så... På 47 meter. Det er sådan en slags bue hejser, og så står kåen lige fremme. Åh, hvor er det flot. Ej! Jo, godt kick. Nå, søvn. Prøv at gøre det samme som Jasper her engang. Jeg kan bruge nogle varme æbleskiver lige nu. Hold da op. Okay,
Første, hvis det er mindste fairway. Nej. Men par til par. Yes. Hvor er han henne? Oj, hold da op. I, og lige efter også. Ja. Ej. Hvad sker der? Ja, kom igen. Godt bud, Aller. Ja, tak. Ja. Hul 8. 72 meter. Par 3. Kurven er, som sagt. Eller, det har jeg ikke sagt endnu, men det gør jeg nu. Der. Og den er godt nede i jorden. Eller godt dækket til at sne. Fordi der er ikke nogen stilk på. Så. Ej, men det er jo helt sindssygt, det her. Skal man forhånd, så? Det kan jo godt være, man skal forhånd. Ja, det tror jeg faktisk også, det er forhånd. Jeg tror faktisk, at det er flex forhånd, det her. Så nu skifter jeg taktik. Bare lige for at vise, hvad vi har at stå på hernede. Det var slet ikke røv. Hold da op. Endelig godt kast. Sådan! Jesper Fogh Jensen. Han hedder ikke Jensen. Det var bare en joke. Godt kick. Okay. Super fint. Der er et pot. Slet ikke dårligt. Tvil herned. Okay. Ah, okay. Skæv deres fuck, man er. Hvor skal den hen? Jeg skal bare lige få se, om jeg skulle gøre det i stedet for. Ja, det skulle jeg. Hold da op. Godt pot. Tak. Jeg har ikke trøje på nu. Hvad er det for? Hvorfor? TikTok og vores Instagram, fordi der laver vi reels og videoer til jer. Tjek dem ud. Nu. Vi skal også tænke over thumbnails og sådan noget. Altså, hvis vi også tænker over det, så kan vi godt gøre det endnu bedre. Ja. Nå. Med at måske kan høre lidt knas og kvæs fra Jespers mikrofon, så vil jeg sige, at vi står på 9,430 meter. Nej, sorry, 150 meter faktisk. Så det er et bommerhul, det her. Det er banens bommerhul. T-panden er lidt obstructed, så vi er nødt til at gå lidt ud her, ja, selvom der også er is. Lad os prøve. Jeg tager en SP Nuke SR8 af hovedet. Den skipper over hele søen, mand. Der ligger sådan en hel sø dernede. Kaster en destroyer, tror jeg. Destroyer? Yes. Godt kast. 5 meter. Yes, og så hører jeg lige mig fade ind over her. Vores mikrofoner døde desværre på sidste pot. Men som I kan se på videoen, så går det ikke super godt. Men vi slipper begge to af med at hoppe sådan en lille par i her. Selvom det måske ligner lidt en footfall, det jeg måske er i gang med her, eller i færd med. Og vores slutscorer, de popper op nu. Tillykke til vinderen, og jeg håber egentlig, at vi ses i næste video igen. Det skal du sgu den takke af for i dag. Hej hej. Hvad er det der? Jeg tror, du er Michael Jackson eller sådan noget.